Smukste mig, Svarn Fred. Ja, ikke? Tag det her. Ja, det er langt. Glad kan ikke så stille virke, ikke? Ja, jo. Oh, get your other fucking man out of the nature! Yeah, we! Prost, du lønne, der er der med mig i chefen. Ja! Jeg var på strømme over. Glæd at sige det til de mennesker.